Den danske flåde blev i dag kraftigt reduceret, da fregatterne Peder Skram og Herluf Trolle blev lagt op. Det skete ved en parade på Holmen i København. De to fregatter har kun pløjet havene i en snes år. Begge fregatter er bygget i Helsingør, og det var kong Frederik, der søsatte den første, nemlig Peder Skram. De to fregatter, der løbende er blevet moderniseret og blandt andet udstyret med missiler, sejler på gasturbiner og kan skyde en fart af 65 km i timen. I maritime kredse hævdes det, at fregatterne er flådens mest manøvredygtige og mest effektive enheder. Det maritime vid siger også, at det er de to eneste danske krigsskib, der kan sejle, når vindstyrken er over 8. Men det behøver selvfølgelig ikke at være sandt. Problemet med fregatterne er, at de kræver et stort mandskab, og derfor er de nu blevet offer for de almindelige sparebestræbelser. Ved afskedsparaden i dag faldt der bitroer om netop den ting, selvom chefen for Søværnets operative kommando, Admiral Borg, erkendte, at det er et lyspunkt, at flåden har fået bevilget en række nye mindre skibe og nye ubåde. Men lyspunkterne kan langt fra opveje den alvorlige nedskæring i flådens bemanding, aktivitetsmønster og indsatsberedskab, som tog drastisk fart sidste år. Og nu medfører, at vi for en ikke fastsat periode oplægger fregatterne. Der er for mig at se tale om en reduktion, som jeg ikke har oplevet magen til i mine snart 43 år i marinen. Og reduktionen, som også øges lidt i det kommende år, kan kun imødegås ved tilførsel af forøgede bevillinger. Det er derfor meget tilfredsstillende, at fregatternes bevarelse er med i regeringens oplæg til et nyt forsvarsforlig. Og vi berøver og temporerer flåden en væsentlig del af dens indsatsberedskab og evne til løsning af samtlige påhvilende opgaver. Og admiralen, der her tager afsked med fregatternes besætning, sagde også, at det er tidernes uforstand, der har ført til, at fregatterne nu må lægges op.